Brønderslev, hvor 3 vindte herrer på tur på Bjælken, og det var en meget snefuld aften. Der var faktisk faldet omkring 1,5 meter sne. Må selv nu om jeg opsigter historien, men i hvert fald så skulle de her 3 fyre på Bjælken, og der var tale om Mark, Thomas Geil, og Janus. Men som sagt, der var en mand, der 1,5 meter sne, og hvad kan man sige? Thomas Geil, han falder måske et med snedriverne, og Mark, han er der sådan set bare ikke. Nej! Gutter! Derfor så går Janus alene på Bjælken. Men det er så derfor, at NIH-elever de blev bandlyst på Bjælken. Tak for lov, Janus. 7. minde. Ja, dem har vi jo meget kære, kan man sige. Vi elsker dem også. Det er vores helt egen pigegruppe her på skolen. Det er sådan nogle, man kan næsten sige, de fungerer som et individ. De er meget, meget tæt forbundet, så lad os prøve at se, om det kunne være. Nej, det er jo. Nå, vil du ikke lige med i fitness? Træn lidt. Kom, ja, ja. Vil du lige med i duellen, og så lige se i gøsten? Herregud! Det 8. minde for jer. Det kender jeg måske kun alt for godt, kan man sige. Det var jo teambillederne, vi skulle på studiekursen, når vi lige på Klub Santa. Og undertegnet, han har lige meldt sig til en prestigefyldt minigolfturnering derinde. Og ja, jeg er jo på smarte mester inden for det område, men når banerne de er så skæve og lavet af lavasten, jeg ved ikke hvad, så ved jeg ikke helt, hvad man kan stille op. Og ja, det gik måske ikke helt, som det kunne have gjort. Og der var tæt konkurrence, så skal vi prøve at se. Om det foregik så bag. Det kan let være. Nå, lad os prøve at se, hvad det næste bringer os. Det er, ja, det er det 9. minde for i aften. Vi er ved at være nået til vejs ende. Det her, det kender I, eller kan I nok rigtig godt huske alle sammen. Det er en ret så sjov historie, kan man sige. Det tager så udgangspunkt herhjemme i Brønderslev. Kom tilbage igen. Og vi har lige valgt at tage udgangspunkt i, at der er 2 ældre damer, som står for sig en hyggesnak nede i Brønderslev. Og en vis person kommer tilfældigvis forbi, det er Mathias,
Så skal vi lige prøve at se, hvad der så foregår. Undskyld, Martin, du ligner, jeg skal ned og fotograferes. Så vil jeg give dig godt råd med på vej. Smil så, englene synger. God dag, god dag. Her på NH. Det vi kommer til nu, det er en mindre kavalkade, kan man næsten kalde det, som også er nævnt tidligere måske. Det kan vi næsten ikke komme udenom. Det handler om en vis person, en pige ved navn Ditte. Der er igennem rigtig mange episoder her i løbet af de sidste 4 måneder, men vi har taget nogen, i hvert fald har fået ud, og så kan vi lige stemme på meget kort tid. Så lad os lige prøve at se. Og så kommer han. Så var der den med væddemål om kropsbehøjning. Ja, så var der en gang, hvor var meget fuld i tekøkkenet. Yes, så var der en af disse episoderne.